Rebound, Charles Douglas. Rebound, Ronny Lein. Og det bliver næste bold. Og en fejl på Joe Benjamin og den i siden. En fejl til nummer 8. Martin Højgaard. Fejl på Charles Fontus, og det var i scoringsforsøg, at de giver sig 2 straffe til nummer 8, Martin Højgaard. Og der bliver skiftet ud. Nu kommer Jakob Mark, og nu går det andet i super.
Og en ny fejl til Charles Fontes. Det var hans anden fejl. Spændelse på Julie Valentinos. Og der bliver foldet en fejl på Rasmus Sølyk. Sin på næste var foldet. Og der bliver flottet 3 sekunder på Mads Blok. Og der bliver også skiftet ud på 10 på næste kommer kun til Lovitz. Udgår Mads Blok Fransen. Og scorer til 11, der er en angrebsfejl på nummer 11, og det var det giver 10 på næste bold. Og det bliver skiftet ud ind, og PC Aarhus kommer Lukas Indsgaard, og det bliver super. Og for 10 næste på næste bold, Nios Brassers. Og skilt på Alex Løbø. Fejl til nummer 13 fra Timo Næstved. Og på Bækkeven.
2 point til Lukas. Han starter 2 point. Og det er så oversvarende. Det kommer nummer 5. Mathias Bak. Udgår Joe Benjamin. Og B.C. Aarhus skifter også ud. Kommer Anton Nielsen og udgår Werner Lang. Scoren tæller og fejl, og det giver en bonusstraffe. Og det er scoren tæller 11 efter at det Anton, det var ret. Det var på tide, du kom. Jeg ved ikke, hvordan de har tænkt sig, at vi skal optage, fordi der er kun 30 minutter spånd på, og jeg har allerede brugt 5. Og fejl til Lukas Jensen nummer 5, og 2 straffe til Quentin Lorenz. Hvad? Oh, ball on live. Score på det. Shoot it! No, shoot it, you dumb bitch. Midt i det hele. Altså, du skal bare miste det. Godt blokket. Blok og Robin Schubert. Det var dårligt, da. Og det er kommet en fejl på Kundi Valentinos. Han bevæger bare på. Det nåede man godt. 2 straffe til David Walker. Og udskiftning kommer Rasmus Sindel og udgår Lukas Jensen. Og en lejr derude, og der kommer Louis Skipson. Ja. Han er i USA. Der var altså 2 straffe, og han ramte det første. Og scorer på det. 13-13. Det er under 2 minutter tilbage af første periode. Jeg gad ikke engang, hvis jeg ikke skulle have gjort det, så var jeg ikke engang kommet i dag. Skyd, Søby!
Tak. Yes! Hvad? Jeg stod den i Og udskiftning indkommer Jakob Bang og udgår Randy Super. Hvad? Hvem? Bang? Han er sgu da en ung mand. Han er bare for langt skæg. Jeg synes faktisk, det er meget bedre. Ja, han har aldrig været god. Øj, det var et sygt skud. Holy shit. Holy shit. Og mellem venner og fjender, så bliver det til på næste uge, der får bolden. Lad ham skyde. Det kan han ikke. Jo, det kunne han godt. Du får jo ikke lavet noget dumt bank. Den er der. Og det var slut på første periode. Og det bragte VC Aarhus i spidsen med 18-17. Og her i pausen er der mulighed for at vinde et green. Nå, nu starter den sgu forfra. Nå, okay, så har vi sgu så lang tid det her. Der er en halv time til hver periode. Fucking god aflevering, mand! Og Typo sliger ud over baggrundet, og det giver Det var en syg aflevering. Jeg skulle lige tage den til dunken. Bagfra, ud fra banen. Hvad var det, han sagde, var der 3,5 uge? Ja, halv 8. Handle, shit! Det giver en bonuskast. One bitch! Nej, det er første gang en måned, når du scorer for. Ej, det er scoring over 1. Så du får et ekstra, du får et skud, men det er ikke set, du rammer. Det hedder nævren. Og til to skiftet ud kommer Kenny Borger og ud af Lucas Rassas. Team fuck næste ud. Ham er fantastisk, det er ham, der har spillet ud på et scorebord. Hvem? Og det er sikkerheden selv på linjen. Ja. Han er over. Nej. What? Awa. Det er den VS-farve der. Og det er på Rodimar. Og 2 straffekast til Dugget. Skal det være parat, hvis han brænder? Det gør han ikke. Ja, det er lige sådan fænder, nej. Det er den bedste sang nogensinde. Ja, det er altså meget. Den er fucking god. Den er fucking dårlig. Så ham. Og hvis vi råber væk, så er vi oppe på 7 point. Det gjorde han. Og ham der, den grinte for. Det vil han bare gerne poste op. Det vil han bare gerne have. Godt post, stop. Det er Stine Pris Aarhus. Der er bare med bolden. Siger han da rigtig klart, ikke? Træer. Shit. Godt hofte. Det kan han ikke. Og skyde sådan.
What the fuck? Airball layup. Airball layup. What the fuck? Det var grimt. Jeg skal bare kaste den op på pladen, som det er. Og udskiftet. Mads Blok kommer på banen, og vi går nummer 8. Martin Holm. Kom så publikum, lad os gå en opbakning til BC Aarhus. Oh shit. Og rebound med en super. Swish. Thomas John Butchers. Og timeout til Bodø. Ja. Og vi var i gang med. Nej, han er fucking dårlig. Han sidder på det. Kan han ikke også være? Det ved jeg sgu ikke, om han gør. Hvor er der bare en video? Jeg ved, at bare han slutter. Og rebound Brandon Azura. Og BC Aarhus på bolden. Han har sgu da rene allerede. Han lavede ikke en skid. Jamen, jeg har ikke set den der. Jeg tror, han er sådan 0-0 eller det er hans stats. Han lavede ikke noget som helst. Jeg tror måske, han smed bolden væk. Så han fik en turnover, tror jeg. Den er der. John Butchers. Og Steve BC Aarhus. Jeg ved jeg ikke. Jeg tror, jeg prøvede at dunke, så sagde han ben lige. Ej. Wow! Og 2 point til Mads Blok. Mads Blok, han er beast! Nu er jeg fedt stats, end de var ventet. Shoot it! Swish. 2 point, Rasmus Sønnig. Og angrebsfejl på Alex Murphy. Og han går over undskylder. Det er vist fair nok. Det er godt, Leif. God kommentator. Udskiftning i BC Aarhus. Indgår kommer ind til Nielsen, og udgår Frank af deres lige hjemme i hånd. Hvad er det? Karl før, hvad hedder han? Olafs? Ja, Olafs storebror. Han sidder lidt nede, så jeg vil ikke sige alt for, at han er fucking dårlig. Han er virkelig dårlig. Han kan ingenting. Han er okay høj, og så er han atletisk. Godt, Ronny. Se. Syg aflevering. Og Steve BC Aarhus. Aflever bolden mere, mand. Fejl til nummer 10, Anton Nielsen. Det giver 2 straffe til Alex Murphy. Og udskiftningen indkommer Jan Brandt udgår Rasmus Sønnig. Og Rasmus Sønnig har scoret 7 point indtil videre.
Og Alex Mørke scorer begge. Der er ingen tid, der sidder med kigtang og hele. Kom så publikum, jeg har fået opbakning her til Bæs Aarhus. Det er holdet. Hvis ikke jeg tror det her, så er det mega hængeligt. Desværre misser Jan Besure. Det er der ikke. Og rebound er til venstre. Der er med driblingen. Okay, den er der. Ja. Men han er her. Jan Besure. 2 point. Fuck, de er ikke ramme skid. Og Charles Holmes skubber rebound. Okay, nu brænder han. Og så jeg sagde det, kaldte jeg dem ikke. Og Randy Besure Hold kæft, han er god ham der, de var Benjamin der. Det er sgu sygt noget. Der, se. Ej, det er lidt... Det er altså lidt for svært. Bare ud der, det er alt for tæt det der, drenge. Og en fra på Hjertebank. Okay, han har kun én fejl, det sker altså ikke så tit. Så langt hen i kampen, han har én fejl. Han plejer til at 10 fejl eller sådan noget. Ja, timeout til Tifon Næstved. Jeg kan ikke overskue alle de ting, han skulle lave, hvis han skulle lave mere end 3 gange om ugen. Spille én kamp. Hvor mange gange kommer Charles? De kommer til næsten, de kommer til alle træningerne, tror jeg. Men altså, hvis de skulle mere end det, så tror jeg, så vil de jo dø. Det kan de ikke overskue. Hvor mange gange er Charles i hjemme, der er her? Hvad? Det gør de tit. Det sker tit. Er det bare sådan noget med, at du bare, hvis du sidder ovenpå, så kan du høre det? Nej, det kan jeg ikke. Kun hvis de kommer ned, når jeg gør dem. Og han skriver begge. Og en fejl på, hvad skal vi se? Det bliver nummer 14, Neos Grassas. Og det var 3. fejl til ham. Ej, Ronny, kom over, mand. Det var altså ikke særlig pænt, det der. Syg aflevering, mand. Og fejlen blev begået inden scoreforsøget. Det var baglinjen, der var Randy. Kunne du så ikke lige stoppe, eller hvad? Nej, jeg har helt glemt det, og så kom min mor og du skal fandme det derude. Og så blev du nødt til at lige spille videre, eller hvad? Nej, det var lige der, hun kom. Okay. Det er jeg, der spiller videre. Jeg vil sgu ikke blive vandet endnu. Jeg er syg. Jeg kan ikke komme. Der vandt jeg lige rank. Hvad ligger du i? Jeg sidder faktisk på begge. Fuck, du homo. Jeg er lige kommet i Silver 5, fordi jeg var en bag. Jeg har promotion til både. Den der er vundet 12 i træk eller sådan noget, og så ophold. Fuck, du er bare sej, Jonas. Må jeg få den her til ret? Du spiller på vest, ikke? Homo. Det er svært at komme op der, så ved du hvad. Homo. Og vi har lige startet en træning. Det var Røgler, og 2 Røgler. Det er nok perfekt videre, 11 point for ham. Og derved topscore for BC Aarhus.
Fuck de der, deres amerikanere, de har ikke lavet. De laver ikke skid deres amerikanere. Jeg ved hvad. Men jeg ser deres hold. What? Når jeg ser deres hold, så tænker jeg, hvordan fanden ligger de med? Så burde sgu ikke være. De spiller ikke så godt i øjeblikket. De spillede mega godt i starten af året. Der var de oppe i toppen. Og der bliver højbold. Grunden til, at der blev diskuteret, det var, at man skulle vurdere, om der var scoret på grund af, at pladen blev ramt. Hvad så med de 3 fejl? Skal de ikke dømmes, eller hvad? Fucking lorte, der var. Der er ikke meget, og det vil sige, højbold, og det giver BC Aarhus-bolden 17 point tilbage, eller 17 sekunder tilbage på skudebordet. Ej, gudni, det går galt, det her. Det var sgu da en crazy boss nu, det der, Jonathan. Det kunne jeg ikke engang lave til træning uden forsvarsspillere, det der. Og rebound rate, det er super. Hvis lige på, det går i stykker herovre, ikke? Niels Brassers og 2 stykker til Antonelser. Og det var Niels Brassers 4. fejl. 4. fejl, det var fandme hurtigt. Holy shit. Udskiftning. Ud for Lars Højrup. Ud for Mathias Bak. 2 stykker til Antonelser. Jeg tror stadig ikke ham der, han har fået en stat. Ej, Anton, det mener du ikke. Jeg tror ikke ham der, der er nede. Jo, Benjamin, han har fået en stat endnu. Det er i hvert fald ikke en positiv en. Hvad? Det var fandme bailout call, det der. En fejl bliver lavet på Jan Rak. 2 straffe til Alex Murphy. Men Joe Benjamin, han er bare crazy sur nu. Må hvad på ham? Jamen han råbte bare muligt. Han var super sur. Så skulle jeg råbe, ja, for et point eller et eller andet. Og Alex Murphy scorer på landet, og timeout til BC Aarhus. Hårdt arbejde. Og være basketballspiller. Handel. Han fik en tap, men det var negativt. Fejl på Joe Benjamin. Og på grund af holdfejl er der altså 2 straffe til Super. Ram en straffe! Tak! Kom nu, Randy. Du holder forkert på bolden. Oh my fucking god. Det kan være, det skal... Jamen, jeg prøver jo, at han kan ikke. Han er umuligt at lære noget. Han er for stedig. Jeg siger, at jeg kan godt skulle straffe, jeg er bare uheldig. Nu er jeg sådan været uheldig. 2 mål, eller sådan 5 måneder, tror jeg. Det vil man sige, at jeg godt skulle straffe her. Det går bare ikke så godt for mig. Fucking dumme nære, mand. Jeg vil også i gang med at lære noget bag. Nej. Det gider han ikke. Det er jeg nok for doven til.
Han kan sige, nej, ja, så kan han sige skål. Skål. Der var skridt der, Randy. Ja, desværre bliver der fløjtet skridt. Og Randy det suger, og det giver til på næste bold. Den er væk. Og derved. Og vi er i gang igen. Joe Benjamin. Og faktisk god nok. Skal jeg følge manden med bolden, eller skal jeg bare sætte ned i angreb? Jeg putter mange af angreb. To work to the building. Og en fejl. Bare tag jo. Virkelig på Quinton Logan. Ja. Du går der. Og på siden. Og det er en 3-pointskamp. Frem til nummer 12, Randy Logan. Det var hans anden fejl, og blev så over den her bolden. Sekunder! Og det blok på Roland. Ronny! Du er pigevaften, kom med det der. Nå lort, jeg smider bare ned til væk, og vi er oppe i første halvleg. Ja, du. 3 point til Benjamin. Han er monster, mand! I stillingen undskyld, det var... Han har en 7 point nu.
Hvis jeg skifter ud, udgår Ronny Meyer, og kommer Pukki Valentinos. Nej, ikke. Vi var jo rigtig super. Ej, skyd nu, Sødman. Ja, okay, så. Ja, okay, så. Super klar, bundet. Så kom Besovs på scoringstavlen. Ja, det kan man også gøre. Det kan man så også sparke op. Det var lidt besværligt, synes jeg, men han skal også rejse. Bare til nummer 10, han til venstre. Og den i side. Og Besovs på bolden. Og Stine Besovs. Besovs bevarer bolden. Der koster sin slås altså 20 kroner. 15. Nummer 8, Martin Holm, kommer på ingen ud over Mads Blok. Spis. Mads Spis Blok. Det må være træls bare for klub hele tiden. I like that. Og en fejl bliver fløjtet på Randy Besummer. Og giver 2 straffe til Martin Højrup. Besovs skifter ud og ind. Ind kommer Karl Barret og Jakob Brandt. Og ud kommer Anton Elster. Og Rasmus Søby sætter sig også på. Hvad? Og det var Randy Besummer, der fik fejlen. Ikke umiddelbart. Ham der oplever 100 for en case. I don't know. Og han brænder begge. Og Randy Besummer slår rebouden. En fejl bliver fløjtet på nummer 13, Joe Benjamin. Blokeringsfejl. Og det var hans 4. fejl.
Og BC Aarhus har bolden på baglinjen. Og Telefon Næstved skifter ud. Ind kommer Mathias Bak. Og ud går Joe Benjamin. En fejl bliver føjet på Mathias Bak, og der vil være 3 point skal søge på. Så kom han lige ind, så fejlede lige en træffer. Det er også bare på den resulterede unge. Hvad er han? 95. Også for det. Prøv at byde på. Ja, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Hvad er det? Ja, de finder noget landshold. Nu er Jacob Vangs fanklub derovre, de sidder. Jacob Vang. Det er dem, du ved, det er. Det er alle dem, der går skole. Og Jacob Vang var kølig af en kølig. 3 point til ham. Desværre så får Randy Super en fejl for skub. Og det var hans tredje fejl. Og 3 sekunder til Burke Lovitz. Han står inde i feltet lidt for længe. Og det må man jo ikke. BC Aarhus har bolden 49-42 til BC Aarhus. Må man åbenbart ikke holde. Det er sagt. Katie Walker. Han er 1 meter høj blok. Det er ikke noget. Hvis man har lavet fejl, og så er han skal til at lægge den op. Kom så publikum, det er nu, vi har brug for jeres opbakning her. Ja, det var da en fejl, alle kunne se her i hallen. Og det var Karl Barret, og begik den. Og det var en 4. holdfejl til BC Aarhus. Og så der skydes straffe næste gang. God fejl, Karl. Mathias Bak. Og der bliver det skønspil i den Silas. Rebound, Charles Burgess.
Måle Martin Højrup, og det giver 2 straffe til Charles Fontes. Kraften også, så rammer du. Forsøg, face. Hvor er... Han har kun været en gang. Ja, der er kun 3 meter. De scorer svært kun på det enkelte. Blok, Charles Fontes. Udstilling til KS. Ham der amerikaneren sutter på lampen. Det er lukket, og vi kommer med slok. 6 sekunder på Han er lige med 7. 11 point, man. Jeg synes ikke, han har lavet noget i det her. Det var han her, han sparer en kamp. Det ved jeg ikke. Rebound rank til Super. Så er der sgu kun 20 sekunder tilbage. Folk falder ud af mig. Hold det. Og vi går i gang med sidste periode. Og den her spændende kamp 63-49. Face over til spidsen. Ej, hvis du skyder den der, ja. Ja, han køber det nu. Vi har ikke Super 2 point. Wow, man. Rammer han ikke engang. Martin Højrup 2 point til ham. Smager sgu også. Nej, det var det. Før bold. Skridt. 2 point til Romer. Hvad? En fucking måned. Fejl på nummer 15, Mathias Bak, og pensionen starter. Og Team Fokus skifter ud. Udgår Martin Højrup, og ind kommer Quinton Duckett. Quinton Dukke. Og Quinton har scoret 12 point. Smuk. Oh shit, oh. Randy is going on rampage. 3 sekunder! Og Charles Fontes går på rebound. Ej, det mener jeg ikke, det der. Ej, det kan han ikke. Og 3 point, og det er flot. God fejl! Og en fejl på Ronny Lejr. Randy, de skal ikke straight op. Der er ikke fejl. Hun går lige op. Det er rigtigt nok. Og Kubri
stedet for at hoppe rundt om mig. Nej, det er jo ikke nødvendigt. Får vi ikke gratis point på det der? Hey! Det skal vi have noget for. Det er kun nødvendigt med en stol for os andre undermålere. 2 point til Philip Ager. Han står langt på linjen. Han står også lige stiller på linjen. Han ligner dig. Og nu. Hvad? Holy. Skal jeg have nogle nye sko? De ser lidt slidt ud af dem der. Gamle håndboldsko. Det er det sgu da ikke. Hvad snakker du om? Det skulle da have de der crazy der. 60, 58. Det skulle da dem, jeg har. Det var dem, jeg havde på. Fører til Team K Næstved med en enkelt. Der er der. Han er på 21 point. Man kan altså ikke have en, der er 51 til den en, der er 52. Så skal man altså have noget hjælp. Sådan foregår det. Jeg kan også bare hoppe ekstremt højt og blokke. Det havde jeg ikke gjort. Jeg havde bare hoppet op og blokket om fladen. Bare på. Og 2 straffe til venstre. Hvad? Selvom jeg så havde været en halv meter mindre, så havde jeg hoppet op og blokket på fladen. Så siger vi det, Jonathan. Det er godt for dig. Ram nu, siger jeg. Og så kommer han til venstre på tavlen. Han minder meget om Aston og Skier. Nej, men det er ikke det der sidespil, jeg ved, men... Fordi Asger han skyder sådan... Jamen, men sådan... Med 2 point. 64-65. Jeg kan godt se, hvad du mener. Men han har ikke det der sidespil eller noget som helst. Asger han... Nummer 13, Joe Benjamin. 2 straffe til Rønne Lejr, og det var Joe Benjamins 5. fejl, og han var derfor skiftes ud. Vi siger tak til Joe for en fin kamp. Han slutter med 13 point. Og en rebound eller sådan noget. Og Rønne Lejr scorer sikkert på den første. Åh! 65-65. Rebound til Alfonsus. Og en fejl på Mads Blok. For slag i ansigtet. Og det var den 4. fejl til Team K Næstved. Og næste gang er der straffekast.
Blot bevægelse til den over 2 point til ham. Skydevand. Ja, yes, den er der. Og Bøsse over over bolden. Boris kaster ham. Lad os prøve at dække det, eller hvad fanden hedder. Det gør ondt, det der. Du skal bare get out of the picture. Oh my god. Dongen i den der fag. Så skal man skal, når det der sker, skal man ikke på blok, så skal man bare langt væk. Ud af billedet. Ja! 18 point til ham. Og så bliver det Bøsse over til spids med en enkelt point i spænding, eller i hvert fald ikke. Eller mangel på spænding, eller ikke lavere. En fejl til Brandon Isuber og en timeout til Tilbo Næstved. Og vi går i gang med Tilbo Næstved og bolden. Kom. Bilen er til venstre. Til ham. Det var sgu ikke helt 70-69 og Bøsse oversat til stadigvæk i spidsen. Kom så publikum. Ja, hvor så godt at være en lille fejl der. Og 2 point til Bøsse Måler. Det bragte Tilbo Næstved spidsen med en enkelt. Desværre træder Rasmus Sønby ud over sidelinjen, og det giver Tilbo Næstved bolden, og der bliver også skiftet ud til Dorm Mads Blok, men kommer Martin Højlund. Bolden går ud. Bøsse over bolden. Jamen hvad? Der bliver en anden fejl på Charles Fontes. Det er Charles Fontes virkelig ikke enig i. Og det var 3. fejl til ham. Sådan er reglerne altså ikke, søde dommer. Han skal have lov til at gribe bolden. Tilbo Næstved med bolden. Det var dårligt dømt det der. Det var da helt vildt. Det får han ikke lov til. Nej! Nu holder du kraftedeme op. Charles Fontes får en fejl, og 2 stykker til Quentin Lovett. Vi vil virkelig ikke have, hvis Aarhus de skal vinde. Jeg tror sgu ikke. Jeg tror ikke, de kan lide os. Hold godt, nej!
Er der nogen fra Rambøl og HM-meterne i hallen? Han scorer på det. Det var en hyggelig aflevering, det der. Og en fejl bliver kæmpet på Martin Højgaard. Det var vist et make-up call. Højfejl, og det bliver 2 straffe til Charles Fontes. Jeg er lige så dårligt som det andet, mand. Det var værre end det andet, men vi fik 2 dårlige fald i start. Og det var Randy Besumer, der fik en fejl. Og det var hans fejl, og han var derfor sendt sig på bænken. Kom lige Daniel, hvorfor er det en fejl? Hvorfor er det en fejl? Timeout. Og han scorer med. Fejl på nummer 12. Quentin Dovins. Det giver Rasmus Sønne 2 straffe. Det var 4 fejl til Quentin Dovins.
BC Aarhus får bolden. Kast den væk! Og det slutter kampen. Den bedste opstilling. BC Aarhus med sejr